Og velkommen til en unboxing. I dag har jeg tænkt mig at unboxe den her ting. Jeg skal lade kameraet måske ryste lidt. Det håber jeg også. Jeg sidder på min tablets kamera. Og det her, det er simpelthen en omformer af headset til Xbox, og det er gået i gang med unboxing lige om 2 sekunder. Okay, nu er jeg så klar til at unboxe den her. Jeg har fået barsel, men den var simpelthen gået lidt i stykker, så her er den. Den har jeg råd til selv at købe den, på grund af at den er ret god. Hvis jeg selvfølgelig har en Xbox. Det står der ikke 65. Og nu vil jeg så lige gå hen for at bruge den, så ja, 2 sekunder. Og her er så tingene, som man kan bruge til det. I kan se, her har jeg lige hentet en lille mikrofon her. Bare en lille ting her. Og her omformeren. Og den vil jeg så lige hurtigt, du skal når lige headsetet. Okay. Så 2 sekunder, og så vil jeg lige få det sat i. Så se, sådan her vil det så fungere. Så har vi headsetet her. Og så har vi mikrofonen her. Og det var så det. Og det var så en unboxing af den her omformer. Så tusind tak for at I så med. Vi ses i næste video. Hej.